Det er pizza. Ja, hej. Ja, hvad? Har I sådan en vælg din egen pizza? Ja. Okay, hvor mange ting kan man få derpå? 4. 4 ting kun? Ja. Man kan ikke betale lidt ekstra, så mere på? Jo, det kan det godt. Okay. Jamen, så skal jeg have sådan en ja. med pepperoni. Pepperoni. Skinke. Skinke. Har I kebab? Ja. Jamen, så skal jeg også have kebab på. Ja. Og har I det der sujuk, eller hvad det hedder? Ja, sujuk. Ja. Ja, så vil jeg også gerne have det på. Ja. Og har I krabbekød? Ja. Så vil jeg også gerne have det på. Krabbekød. Ja. Og cocktailpølser. Og pølser, ja. Og oksekød og kødsovs. Oksekød og kødsovs. Og champignoner. Ja. Og løg og ananas. Skal du så meget på? Ja, ja. Okay. Og kan I putte salat op på os med tomater og urter? Salat. Ja. Og så, det ved jeg ikke, om man kan få bearnaisesauce ovenpå. Jo, det gør det også. Okay, kan jeg også få det så? Ja. Ja. Hvor meget bliver det for sådan en pizza? Kommer du selv efter? Ja. Hvad er det telefonnummer? Det er 28. Ja. 15. Ja. 59, 17. Der går lige cirka en kvarter. Jamen, hvor meget bliver det cirka? Det, ja, okay, så siger han, der er 50. Det bliver omkring 100 kroner. 100 kroner? Ja. For en almindelig pizza? Er det en almindelig familiepizza? Det er bare en almindelig. Det var en almindelig pizza. Jamen, det var op på cirka 80 kroner. 80 kroner for en almindelig pizza? Ja. Ja, prøv lige at se her. Hvad? Pepperoni, skinke, kebab, sujuk. Det koster 60. Ja. Og så kommer der krabbekød, pølser og oksekød og kødsovs og champignon og løg og ananas og salat og bearnaisesauce. Der giver du kun 20 for. Faktisk, du skal give for 50 kroner for. Nå, okay. Hvad? Nu laver den til dig til 80 kroner, så... Har I ansjoser? Ja. Kan jeg så også få det på så? Jamen, så er du op på 100 kroner. Nu kan jeg ikke mere. Nå, hvad? Kan I så ikke fjerne lidt af dejen eller sådan et eller andet? Hvad siger du? Kan du så ikke putte mindre dej på eller sådan et eller andet? Nej, det kan jeg ikke. Altså faktisk, det er altså, sådan nogle ingredienser, det skal være faktisk familiepizza. Det skal ikke være en almindelig pizza. Nå, jeg vil ikke have familiepizza. Hvad siger du? Jeg skal ikke have en familiepizza. Nej, men så meget skal det ikke være på sådan en almindelig pizza. Har du prøvet at smage sådan en før? Nej. Nå, du skulle næsten prøve at smage sådan en. Nej, okay. Men der er for meget på. Er der for meget på nu? Ja. Nå, men så bare uden ansjoser. Ja, okay. Kan I ikke putte mindre tomatpuré på så? Mindre, hvad siger du? Mindre tomatpuré. Ja, okay. Kan jeg så få den til 50 kroner, hvis jeg gør det? Nej. Det er 80 kroner. Nå, hvor meget skal jeg tage fra for at få den til 50? Jamen, så skal du tage så mange ting fra. Du skal tage krabbekød, pølser, oksekød, kødsovs, champignon, løg, ananas fra. Okay. Så kan jeg stadig få pepperoni og sujuk og oksekød. Pepperoni, skinke, kebab, sujuk. Og det er 60 kroner. Det er 60 kroner, siger du? Ja, ja. Nå, men 50? 50? Ja. Okay. Så skal du tage sujuk fra. Jamen, jeg vil gerne have sujuk. Er der ikke noget andet, du kan tage fra? Skinke fra. Hvad med noget tomatpuré? Kan du ikke tage noget der? Nej, fordi det kommer automatisk. Jeg synes, det er lidt mærkelig bestilling, det her. Ja, men jeg er jo ikke vant til at bestille pizza. Det er ikke tit, jeg gør det. Er du ikke vant til at bestille pizza? Nej, men det... Hvis du lige, jeg synes, prøv lige at ringe til den anden pizzeria og få forlangt det her. Så sig, hvor meget det vil have for. Okay, så ringer jeg lige tilbage bagefter, når jeg har gjort det. Det gør den. Det er godt. Hej. Hej.